I opgave 1.1.2 skal vi reducere udtrykket p plus q i anden plus 2 gange p gange p minus q. Og vi hæver parenteserne. Den første parentes her i første led, det er kvadratet på en toledet størrelse. Så bruger vi så formen for det, at a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Det vil sige kvadratet på den ene plus kvadratet på den anden plus det dobbelte produkt. Det vil sige p i anden plus q i anden plus 2 gange p gange q. Og så her, der har vi så hævet parentesen her ved at gange 2p ind. Det vil sige 2 gange p gange p, det giver 2p i anden. 2 gange p gange q, det giver 2pq, og så står der minus her, fordi der også står minus her. Og hvis vi kigger på ledene, så er det tredje og det femte led, 2pq minus 2pq, de er gået med hinanden. Og så står der så p i anden plus q i anden plus 2p i anden. P i anden og 2p i anden kan samles, så det bliver 3p i anden. Så svaret er 3p i anden plus q i anden.